Ja, undskyld. Jeg er ved at kaste op over den gruppe af elitære kunstnere, som laver den her type af kunst. Afføring i glas, udstoppede hundevalper, parterede heste. Det har ikke nogen ting med kunst at gøre. Ja, spættebørn i en spættebørn i glas. Måske ville det være næste steg på vejen. Kulturdebatten er død i Danmark. Og det synes jeg er virkelig ærgerligt. Jeg plejer jo at sige, at dansk kultur handler om 3 mennesker, der løber nøgne hen over en scene og siger pling. En lille kultur, som agerer venstrefløjpolitikere. Og driver had mod mig og Dansk Folkeparti i stedet for at koncentrere sig på at lave kunst. Jeg tror, det handler om, at socialisterne altid har pleaset det elitære og det dybt eksperimenterende. Det er umuligt at finde en kunstner, der tør sige, at den er borgerlig. Hvorfor har man placeret danstoppen på en kanal, som ingen kan høre? Det er vital betydning for enhver nation at bevare sin kultur intakt. Noget, som de fleste sjovt nok er enige om, at talen går på andre kulturer end lige den danske. Det er meget savnet i dansk kultur. Giv mere statsstøtte til vikingeskibene i Roskilde. For det første kan jeg bare sige, at vores kulturmindesmarked ikke bevares af sig selv. Så vi vil give alle indvandrere mulighed for at kunne leve et liv, som en almindelig dansker vil, ikke? Alle har jo de samme drømmer. Ja. De fleste udlændinge i Danmark har ikke integrationsproblemer. Okay? Det er vigtigt, når man er politiker, at man skal have en rigtig sådan stærk. Uanset social eller etnisk baggrund, så skal man kunne leve side ved side. Altså, det er der, man kan bruge for. Altså, de fleste udlændinge i Danmark, det har jo ikke integrationsproblemer. De fleste indvandrere i Danmark, det har ikke integrationsproblemer. Altså, de fleste ønsker sig jo et sted at bo på, en sund og rask familie, ligesom alle vi også andre danskere. Vi ønsker jo selvfølgelig, at alle mænd og kvinder skal have en ret til en uddannelse, som de har brug for. Ja, langt over de fleste udlændinge har jo ikke integrationsproblemer. Og det vil jeg gerne pointere også, når man snakker om det her. De fleste indvandrere i Danmark har ikke integrationsproblemer. Regeringen i Danmark ønsker jo et fællesskab, hvor alle deltager aktivt i vores fællesskab, uanset baggrund. De fleste udlændinge i Danmark, det har altså ikke integrationsproblemer.